Hans, du for første gang her til eftermiddag rykker op i Herrehåndboldligaen for første gang i klubbens historie. Alle kampe i første division spiller samtidig, og Grænsted møder på en hjemmebane lokalrivalerne for Rækker Mølle håndbold. Gæsterne for Rækker Mølle har absolut ingenting at spille for, hvorimod Grænsted har alt at spille for. Men der stadig kan nå Grænsted, de spiller ude mod Vendsyssel Elitesport, der heller ikke har noget at spille for. Udover det skal Skive se, om de kan forsøge at bevare tredjepladsen i ligaen, når de på hjemmebane møder Odder håndbold. Skovbakken og Sydaftsørende mødes i Aarhus, hvor Sydaftsørende kan med en sejr og et Skive pointtab sikre sig tredjepladsen og bag op kampen om at komme i ligaen. Så der var noget på spil flere steder i landet, men i Grænsted var der, hvor der var allermest på spil. Velkommen til sidste runde i Herrens første division, og lad os så komme til Grænsted og få det hele om. Men ind i handen, klar til kamp. Grænsted blev arm i går lige der, og en sejr, så er Grænsted i ligaen for første gang nogensinde. Så begge hold spiller kommer på banen, både Rækker Mølle og Grænsted er på ren blue arme, er klar nede i hjørnet, klar til at give det sidste skal for Grænsted skal op i ligaen. Ja, nu på kampens resultat, så vil jeg sige, at Grænsted de vinder 28-24 og rykker i ligaen. Som sagt spilles alle kampe samtidig, men jeg skal nok lige holde jer opdateret på, hvordan kampen står til i de andre opgør, mens den er blevet. Det kan også være, det kunne blive halvår, så man kan ikke få forfølgelig skid af, hvis det er så meget proppet. Så kan det være, at det bliver halvår i stedet. Og det er Rækker Mølle, der starter på bolden, som ikke er så meget at spille for, men god kamp. Rækker Mølle åbner scoring på kampens første angreb. Første hold. Angreb første mål, Rækker Mølle foran 1-0. Der er også gang i den nede, hvis Grænsted bliver med her fra start. Det kommer nok til at være hele kampen. Var det mulighed for første Grænsted score? Score for tredje gang. Men det gør han ikke. God redning af Ronald ind i Rækker Mølle-målet. Spillet 5 minutter, 2-2. Målscorer nummer 21, Christoffer! Det var 3 på 3 for Christoffer Vestergaard indtil videre. Ja, Rækker Mølle med en meget positiv start. 3-3 efter de første 8,5 minutter. Det er faktisk okay indtil videre. Det er faktisk kun Christoffer Vestergaard for Grænsted, der er skruet indtil videre. Det er 10 minutter. 3-3 på måltavlen. Og godt gang i den her ind i den lille hal i lønhallen her. Hold op. Ja, jeg kan sige, at Høj, de fører 6-2 over Køge. Skive fører 6-5 over Odder. Sydafsøgerne fører 6-5 over Skovbakken, og Vendsyssel allerede bag 9-5 hjemme hos Emser. Det ligner allerede nu, det kræver en sejr for Grænsted at rykke op. Rækker Mølle foran 5-4.
Og vi skal altså bruge for halen igennem samtlige 60 minutter, hvis det skal blive taget oprykning. Uafgjort er i øvrigt også nok for Grænsted til at rykke op. Halvvejs igennem første halvleg lige nu er det med stillingen, som står nu, at det er HC Midtjylland, der rykker op i ligaen. Et mål nu til Grænsted, så er det Grænsted, der rykker op igen. Men 5-4 til Rikker Mølle. Straffe giver til skytte. Og han udligner til 5-5. Jeg vil jo mene, ikke er en udvisning. Det gjorde det altså ikke. Det er en koger og bobler herinde i Grænsted. Det er nød og angrebsfejl og dobbeltdribling og alt muligt, men det er en til gengæld med en redning for Grænsted-keeperen. Vi kan lige formelle spillet 21 minutter, den anden kamp. Stillingen er her. Foran med 12-7 mod Vendsyssel. Sydhavnsnørelsen foran med 10-8 mod Skovbakken. Og høj foran 12-3 mod Køge. 20-14 foran 14-7 mod Odder. Så det ligner altså, det bliver 20, der bliver nummer 3 lige nu. Høj, de skal nok slå Køge, det er der ingen tvivl om. Christoffer Jensen, lige 2 minutter til udvisning for Grænsted, men det er ikke bare ingenting. For her står han i målet og tager sig af voldene. For protester, det kan jeg ikke høre på. Det var en time out for Rikker Mølle. Efter 24 minutter. Rikker Mølle scorer efter deres time out. 8-9, eller 9-8. Det er Grænsted, der Christoffer Vestergaard scorer nok en gang her for Grænsted, og her er der altså muligheder. Så! Og her er det plus 3 til Grænsted. Vi kan lige mindst være pause spillet. Høj fører 17-6 over Køge, Skive fører 16-10 over Odder, og HC Midtjylland fører 13-10 over Vendsyssel. 5 minutter til pausestillingen, 11-9, og jeg filmer ikke lige hen, fordi der ligger en række møllespillere nede, og han har det ikke super godt, men 11-9 står der altså med 5 minutter til pause. Og mærk lidt ekstra stemning herinde. 1 minut og 15 sekunder tilbage i første halvleg. Vi kan begynde at mærke oprykning i klassen. 13-10. Og der er Kåre og Sider herinde i Grænsted. 15-10. Nummer 7, Jakob! Ja, der. Det slutter her. 15-11 efter første halvleg. Og det ligner en oprykning til ligaen. Så kom spilleren fra banen til anden halvleg. Jeg kan simpelthen ikke få forbindelse, så jeg kan ikke opdatere, hvad der står i den anden kamp. Men det er jo også irrelevant, hvis Grænsted vinder den her, hvad den anden kamp ender. Men de er klar til anden halvleg. De skal bare holde den her 4-måls forspring, og så er det i ligaen. Eller bare vinder med et mål, så er de altså i ligaen i næste sæson. God anden halvleg. Jeg kan desværre ikke opdatere på, hvad der sker i den anden kamp. Ja, forbindelsen er dårlig, men god anden halvleg. Grænsted op med scoring i anden halvleg. Jeg kan score 2 minutter 16-11. Og det var rigtig vigtigt, at det var dem, der formåede at score første gang. Så kom Rikker Mølle også på måltavlen i anden halvleg. Der får der en lille lidt for tidligt. 5 minutter spillet anden halvleg, 17-13. Der er ikke sket det store på måltavlen. Det står stadigvæk fuldstændig lige i forhold til, hvad det gjorde i første halvleg. Her smider han sig lidt ned. Det er Grænsted fans, der mener, at det er film. Grænsted spillerne er meget nervøs lige nu. Jeg blev til en regning for at vække. Men nu kun ned med 2. Vi kan lige få med, at Høj fører 22-13 over Køge. Skive fører 23-14 over Odder. Sydhavnsøerne fører 22-15 over Skovbakken. Og 19-15 til HC Midtjylland mod Vendsyssel. Nu er han med at gå omkring nu. Udvisningen.
Grindsted. Skal det hedde 1915? Nej! Oh, det skal det! Med nød og næppe! 1915! 10 minutter i anden halvleg. 10 minutter inden jeg spiller i anden halvleg, og muligheden for plus 5 nu. De bliver ved at stikke lidt af igen, men de er altså en mand i årsal, så der er tid nok at gøre godt med. Men 20 minutter igen. Uha! Rækker Møller tager timeout. Det er stilling 20-15. Og det er altså, som sagt, 20 minutter. Ja, okay. 931 tilskuere er der i halv. Med 20 minutter igen, kan vi sige, de er foran med 5. Yes, og det var Grænserne score fast efter. Rækker Møller timeout. Og nu ligner det altså, at det er rigtig fint ud. Stilling her er 21-17, HC Midtjylland fører 23-19 over Vendsyssel, Sydhavsøen fører 27-19 over Skovbakke, Skive fører 25-18 over Odder. Køge bagud med 17-28 mod Høj, så lige nu der ligner det altså, at det bliver Skive, der rykker på playoff blandt sammen med HC, men Grindsted ligner nu til at rykke direkte op. Jessen han, hvor Grindsted halv mente ikke, at der skulle være udvisning, jeg mente det var filmen. Det mente dommeren ikke, anden gang han ryger ud. Og der er altså kvarter igen, stilling 21-17 nu, det er altså også en mand i overtal. Ja. Den her undertalsperiode, den var rigtig, rigtig skidt for Grindsted nu. 21-20 har taget time out her. 13 minutter igen. Nu er der altså kun to mål, for at det er HCM, der tager den. Jeg kan sige, at stillingen er 31-21 til Høje mod Køge. Skive fører 29-20 over året, og Sydhavsøen fører 29-23 over Skovbakken. Og HCM foran 26-22 mod Vendsyssel. Men det er her, det hele reelt set skal afgøres. Grindsted kan jo selv afgøre det her. Og de scorer efter timeouten. Det kan jeg lige lidt luft det der. 22-20. Grindsted er foran 22-20. Midtjylland foran 26-25 på nummer 1 sidste. Og 33-21 til Odder. 24-24 mod Skive. 34-23. Og ja, jeg kan simpelthen ikke flyve lige nu. Straffe kast til Grindsted, og jeg tror de afgør det, hvis de scorer her. 26-21! Og det kommer herinde i Grindsted. En ligaplads. 5 minutter tilbage i Lynghallen. 26-21, det ligner for alvor. Men intet af Jængsted, de har skrevet It's coming home nede på vandet dernede. Det er måske lige tiden nok af Jængsted. Sydhavsøernes kamp er færdig mod Skovbakken. De vinder 31-25. Høj vinder 40-28. Og Skives kamp mod Odder, der står 36-24. Der er 5 minutter igen. I HC Midtjyllands kamp fører de altså 30-25. Der er 1 minut igen. Man bare sige dem.
Midtjylland skal ud i to playoff-kampe mod hinanden. Og vinderen af den møder sidste i nedrykningsspillet i Herrehåndboldligaen. Om en plads i ligaen sammen med Græsted i næste sæson. Ej, hvor er det fedt at se. Jeg synes, du var med. Godt tilfreds med det egentlig også. Jeg er også med på banen nu. Med pladsen i ligaen. Så gik vi lige ind på banen, men festen fortsætter her. Den tager vi nok ikke en del af, men stort tillykke med Grænsted med oprykningen til ligaen. Men vi smutter på fest. Det kommer særlig fest til hele natten i Grænsted og alle de her heldige dage. Stort tillykke til Grænsted. Vi ses næste sæson til ligahåndbold. Ja, det bliver spændende. Det bliver tæt, men de rykker op i ligaen. Stort tillykke til Grænsted. Og så er det både til Midtjylland og Skive, der skal spille play-off mod hinanden. Mod en plads i det nederste spil i nedrykningsspil om plads i ligaen i næste sæson. Stort tillykke til Grænsted med oprykningen. Vi er gået ud af hallen i, og det var sidste håndboldkamp for Grænsted i år. Playoff-kamp mellem HC Midtjylland og Skive, hvem der skal spille playoff-kamp mod det sidste hold i nedrykningsspillet, det finder vi ud af senere på sæsonen. Men som sagt, slutspillet skal de også tage i gang med i Herrehåndboldligaen Mors Thy. Kan godt være, at måske jeg kan se en af kampene, who knows, men hvis I kunne lide videoen, så må jeg meget gerne lide den et like og subscribe. Igen, stort tillykke til Grænsted med ligapladsen, og vi ses i næste sæson Grænsted. Så håber jeg, at I nåede videoen, og så ses vi bare igen, når der kommer endnu en video. Hej hej.